Velkommen ind fra her i Unibet Expert TV-studiet. Vi har lavet en lille bonus dobbelt til jer. Vi plejer at spille i weekenderne, Jacob, lørdag og søndags dobler. Men nu sidder vi her og ser, at der er et fint program, hverdagsprogram, midtugeprogram. Så tænker vi, lad os bare lave en tirsdags dobbel, en onsdags dobbel, når der er program i fuldt program i Premier League, og der er også lidt guf fra den tyske og liga og lidt pokalhister her. Der er pokalfodbold rundt omkring. Så vi har lige fundet to kampe til tirsdag og to til onsdag i et andet klip, I også kan finde her, hvor I plejer at finde vores klip. Lad os bare begynde med tirsdag. Jeg kan sige, uden at afsløre for meget, jeg er til en returkamp, omkamp hedder det jo, i FA Cup. Hvor er du hen? Ej, det er også stærkt. Ja. Jeg tager en ligakamp i Bundesligaen. Sådan. Ja. Freiburg, de møder Gladbach på hjemmebane. Hvorfor det så indforholder sig sådan, så kan Gladbach ikke fordrage at spille nede i Schwarzwald, nede hos Freiburg. De seneste 7 gange, de har været dernede, ikke vundet en eneste, tabt 6 af dem. De har ikke scoret de sidste 3 gange, de har været dernede. Tror du lige Freiburg, de kommer flyvende fra deres weekendkamp mod Køln bagud 3-0, vinder der 4-3? Der skal være alle siger, at du har til mig at have livespil lidt på den efter 30 minutter mod Køln. Det må man nok sige, eller bare da Køln fører 3-2 inden sidste minut. Inden sidste minut. Ja, de er flyvende. Jorno Bet 2-63 på Freiburg. Det går betalt. Jeg håber som sagt til den engelske FA Cup. Der er et par hængepartier, inden vi går i gang med den her runde efter nytår, hvor alle Premier League-holdene træder ind. Og her har vi altså et opgør mellem to League 2-mandskaber, Exeter og Forest Green Rovers. 3-3 her for 10-12 dage siden. De spiller som sagt begge to i League 2. Forest Green Rovers ligger helt nede i bunden, mens Exeter ligger oppe på de placeringer, der kan give oprykning, når sæsonen er forbi. Exeter fik lige hævet sig med på et omkamp, for de var ellers forvejen, kom bagud i kampen og fik så 3-3 sidst. Men de giver altså 71 på at vinde hjemme. De har vundet deres seneste indbyrdes hjemmekamp. De vandt 3-1 i ligaen tidligere på året. Der venter en kamp på hjemmebane mod West Bromwich her i januar. Ja. Ikke? Så du får besøg af Premier League-hold med fuld stadion og gang i det her. Som ikke har de store cup-traditioner. Der er mulighed for så der kan være mulighed for at måske hoppe en runde videre. Derfor kaster jeg mine penge på hjemmeholdet Exeter, topholdet i League 2 til flotte 71. Det synes jeg godt. Også selvom der er den her pokalkampsfaktor, man skal lige indregne. Så Dublin. 71, 2-63. Det synes jeg er okay betalt på sådan en våd tirsdag her i december. Den får nu.